Jamen, jeg glæder mig rigtig meget til det, og det er jo lidt andet end det, jeg plejer at lave, for at sige det pænt. Men på den anden side, så er det jo stadigvæk de her finansielle emner, vi skal snakke om. Tanken er jo den med det her med pengeugen, at man skal ud og forsøge at få løftet den finansielle forståelse i 7., 8. og 9. klasser. Og så håber jeg bare, at de spiller med og er friske, og måske ved de meget mere, end de regner med. Det bliver også spændende at se, hvor vi ender henne. Men det er jo hele tiden nogle ting, som har med økonomi at gøre. Der er ingen tvivl om investering, kan man jo mærke. Det er noget, noget de unge mennesker går op i. Og så også det her med løn. Flere af dem har jo fritidsarbejde, og nogle af dem har egentlig også nået at komme hen over frikortet, som vi talte en del om. Så det er også noget, der fylder noget. Jeg synes, det var sjovt, og altså sjovere i en normal matematikteam, altså man fik en masse at vide om renter og afdrag og OP. Det der med OP, det havde jeg ikke hørt om før, og han sagde jo også, at man skal holde øje med det, fordi jo lavere det er, så bliver det billigere lån. Det her kan man faktisk bruge til noget og gøre nogle overvejelser. Om ens forbrug. Det der med, at man skal gå ud og få sig et job og spare sine penge op til noget, som man drømmer om. Tænk over dine penge, hvordan du bruger dem. Personligt interesserer jeg mig, fordi at matematik er mit yndlingsfag for økonomi og så videre, og vil gerne være noget inden for en bank, så for mig var det ekstra interessant. Det her med renterne, at de kan se ud til, at man ikke skal betale særlig meget, men det skal man i forvejen. Men det skal man alligevel, og det var egentlig meget fedt lige at for det at vide, så man ikke falder i de fælder. Det var spændende, og det var super sjovt. Det var jo vildt søde elever derinde. Vi sluttede af med en Kahoot, hvor vi ligesom forsøgte at teste noget af det, vi havde igennem. Der var de pivhamrende gode. Så enten vidste de i forvejen, eller så havde de lyttet rigtig godt efter.